Hej YouTube. Vi sidder og spiller Goat Simulator. Og der Hvordan kommer man ind? På en bakke og ude bakke? en bakke ude bakke, det er sgu egentlig et godt spørgsmål. Inden bakke, det er ikke der, hvor man tjekker besked. Det er en bakke. Hvordan kommer jeg på, at hvis jeg selv skrev nogen? Det er ude bakke. Det gør det bare ved at trykke der. Eller vil jeg gå ind på kontakterne. Det vil sige, de der mail jeg havde fra den gamle, den tabt. De er væk. Ja. Det er mærkeligt, de ikke blev gemt. Ej, en fin bil. Det er godt nok træt, hvis man skal hvis man skal oplade den her 2 gange om ugen. Ja. Au. Fuck! Det der, hvis jeg så ikke at en ged kunne gøre. What? Oh my god. That's really fun. Så her. Det er godt. Ej, det var en fin mand. Oh my god. Au. Fucking superkraft jeg har. Nej. Ej, jeg er sådan en lille ged i gods. Jeg skubber bare lige sådan en kæmpe stor sten. Det går. Yeah. Og så bliver jeg også kvæst i den. Det giver jo mening. Det kunne så ikke det. What the fuck? En sol? Okay. Mærkeligt. When you date, vil du putte i sengen? Dig, der er stangen. Ja, vi skal op på dig. Det er godt. Det er godt. Ej, det er godt. Du er god til det. Må man det sige. Life again! Mit hoved! Kom så her, min ven. Det går shit. Nej. Ja, vi skal bare den her vej. Det går shit. Ej, det er en god ven, jeg har fået. Den kan hjælpe mig med alt. Hvis jeg ikke laver følelser. Nu hopper jeg. Jo, fuck. Jo, ham kunne nu bare ikke hoppe op. Det var med at forløfte mig. Hej. Au. Okay, det der kan jeg ikke. Det der kan man heller. Nå, der er også.
slet ikke en bil. Au! Men det var der så. Hej menneske. Vil du gerne lige med en tur med mig? Ja, vi skal på date, skal vi ikke også? Ja, kom så. Vi skal jo bare herhen, ikke? Jamen, jeg bærer dig jo på den bedste måde, man nogensinde har bæret et menneske på, ikke også? Så skal man bare lige sådan sige hej her til alle dem, der bor. Hej alle sammen. Og så, nej, så skal du ikke sige noget. Hun kunne bare ikke lide noget. Det er også forstående. Det er også sygt. Ja. Hvad? Hvordan de angiver modtager? Ja, det har jeg prøvet. Så trykker du på personen? Ja, det har jeg gjort. Hvad gør man så bagefter? Hvor er den person, du gerne vil? Sara. Hvad så? Trykker spil udført. Udført. Der sker ikke noget. Nej, jo, hun står der. Så jo, der sker noget. Det var lige min mor. Det er på grund af, at vi har fået sådan en smart, eller fuck det hed. Nå, det er lige meget. Vi har fået sådan en iPad-agtigt til iPhone-agtigt. Ja, okay. Jeg ikke noget. Au, ej, du er lækker. Ej, det der giver bare mening i os. Sådan en flyvende cykel. Nej, du må ikke vælge. Ej, for helvede. De her cykler, de hader mig virkelig. Jeg hader det også bare dig. Jeg gider fucking gå rundt min sted. I description, det skal der sidste, der er der faktisk et link til mit helt eget Windows 9, jeg helt selv har lavet. Det er sgu meget nemmere at køre i slow motion. Jeg kan finde ud af at køre. Jeg er godt nok ikke særlig god til at dreje. For jeg kører godt. Ej, så falder man sgu også lidt sjovt. Ja, så kører vi. Ej, det går sgu godt. Godt. Nå, det gør det så ikke. Jo, det gik eddermame godt, ikke også? Den der cykel er ikke min. Nå, så tager vi den bare med på rejsen. Vent her, cykel. Jeg skal bare lige en halv snack, ikke også? Det vælter bare med snack, ikke også? Så er der bare soda.
store bogstaver. Hvordan får man den på lille igen? Det gør det, ja. Så. Jeg skal ikke til at finde ud af det her. Ej, hvor fint. Så bliver man lige købt ned, ikke også? Yes! Så tager jeg bare cyklen om på ryggen, ikke også? Det er sgu også det sundeste. Du venter her. Godt min cykel. Skal du bare lige ind og sige hej til Jørgen? Hvor fanden bliver Jørgen af? Okay. Han ligger om bare der og har det rigtig godt. Nej, det var spændende. Vi hader piger, det ved du også godt. Men pige? Den skal vi da have med på rejsen. Fuck, det er et godt sted, jeg holder. Nå, det var lige nu. Hey bil, vi kan godt lide dig. Nej, så går du væk fra mig. Hey dig der mand der, du skal altså ikke gå væk fra mig. Det var nemt. Ja, jeg kommer efter dig. Au. Kom så. Kom nu her, min pige, også. Fuck, det er et godt sted, jeg holder. Lige numse. Jeg er god til at købe bil. Au. Ej. Fuck, det der så godt. Okay, det der. What? Fuck, det er svært at cykle indenfor. Min cykel! Min cykel! Hej! Giv mig mad! Ej, en fin lampe. Der skal vi have med. Ja, ikke også. Kom så. Pæn mand. Det er en pæn bil. Ham, den bil skal vi have. Pæn bil. Ej, så løber den væk. Hvor er det bare nogle biler, jeg bare ikke kan lide. Fuck, hvor nice. Hvad fanden er det? Whee! Ej, hvor nice. Hvorfor fanden er der ikke noget vand? Hej. Jeg tror han har det godt. Ja,
har han jo alligevel altid. Ej, hvor fint. Sådan en skal vi have med. Ej, hvor den smuk. Hej, Bang. Du er også pænere, er du? Ikke også? For helvede, så gider du bare ikke mere op. Så vil jeg hellere have dig. Du er også smuk. Der er ikke, vi kan være to. Vi kan sgu godt date. Ja, kom så. Kom så. Der er ikke nogen grund til at være generet. Kom så. What the f... Okay. Sådan der kunne nok godt gå. Fuck, jeg er ikke god til at krave. Det er også... Altså... Yeah, ikke også? Det er bare sådan noget, vi gør. Mennesker, de knækker bare halvt af den anden kravler. Eller ting knækker bare halvt. Åh, hvor lækkert. Nå. Hej. Ej, hvor det er simpelthen bare et pænt landskab. Nå, ja, vi skal... Ej! Ah! Åh! Nu er jeg så lige. Ej, vi kravler bare igen, gør du? Ej, hvor sejt. Ej, pænt. Der skal vi fandme hen. Hvorfor er alting bare så pænt? Fuck dig, ven. Det var lige meget. Jeg var kun lige ved med det der. Også der. Ej, det var fint.
farligt. Alt for farligt. Vi vil først ned, når det er mere farligt. Ikke også? Ej, nej. Ej, det er farligt. Jeg ser, hvor farligt det er. Er det fint? Det tager som det er. Ej, hvor fint. Sender man lige herover. Nok det er en af de bedste måder at komme over vejen på. Det er at bruge så lang tid på det. Når man kan vælge bare at bruge 3 sekunder på det. Nice. Jeg vidste sgu ikke lige, man nok bare det. Nej, se hvor fint det er. Ej, så skal vi da ikke allerede komme tilbage. Vi skal da falde noget mere. Det var en genialt, hvor det var jeg kravlede op, og så endte jeg faktisk med at komme hele vejen over. Det er fucking genialt. Bare sådan ved at falde ned en masse ting. Wow. Fuck, hvor pænt. Det der var flot. Au. Men bare lige for en sikkerheds skyld, ikke også? Så tager vi lige en med. Hvor er der en lampe til? Vi skal have en lampe til med for en sikkerheds skyld. Men jeg ved sgu ikke helt hvad. Oh, okay. Au.
Ej, det er fint det her. Skal vi gøre lige? Nå, der kan man så ikke komme ind nu. Står nu og siger, at jeg ingen adgang har til at komme derind. Jamen, det er også helt fint. Så løber jeg der bare min vej. Jeg er virkelig god til at løbe med musik. Ej, har man nu brug for parkourmaster? Jeg tror sgu ikke, jeg er en af dem. Fordi jeg ikke kan komme op. Ja, godt nok, så kan jeg kravle op her og undre mig, hvor jeg er. Også godt. Det er sådan en ting, der er med Legos. Ej, det er fint. Let's do it. Zeus. I don't know. Oh, I don't know. Ej, det der giver bare mening i vores. Sådan en flyvende cykel. Nej, du må ikke vælge. Ej, for helvede. De her cykler, de hader mig virkelig. Jeg hader det også bare dig. Jeg gider fucking gå rundt min sted. I description, det skal der sidste, der er der faktisk et link til mit helt eget Windows 9, jeg helt selv har lavet. Det er sgu meget nemmere at køre i slow motion. Jeg kan finde ud af at køre. Jeg er godt nok ikke særlig god til at dreje. For jeg kører godt. Ej, så falder man sgu også lidt sjovt. Ja, så kører vi. Ej, det går sgu godt. Godt. Nå, det gør det så ikke. Jo, det gik eddermame godt, ikke også? Den der cykel er ikke min. Og så tager vi den bare med på rejsen. Vent her, cykel. Jeg skal bare lige en halv snack, ikke også? Det vælter bare med snack, ikke også? Så er der bare sodavand. Nu har jeg fået op på store bogstaver. Hvordan får man den på lille igen? Det gør du, ja. Så. Jeg skal ikke til at finde ud af det her.
man lige køre den, ikke også? Yes! Så tager jeg bare cyklen om på ryggen, ikke også? Det er sgu også det sundeste. Du venter her. Godt min cykel. Skal du bare lige ind og sige hej til Jørgen? Hvor fanden bliver Jørgen af? Okay. Han ligger om bare der og har det rigtig godt. Cute goat. Hvad vil du nu? Man skal trykke på send, ikke? Jo. Det gjorde jeg også. Nu kan jeg så tjekke, at I har fået sendt. Det ved jeg faktisk ikke. Hov. Hej Jørgen! Hvordan har du det? Nej, det er vist ikke særlig godt. Og hvordan har skatteren det? Ej, skatter! Og hvad lavede du lige inde i bordet lige for? Nå, det vil jeg nok ikke rigtig vide noget om. Hej kundskab. I har åbenbart ikke mere mad. Har du mad? Æbler. Spisebord. Jeg hader dig. Mad! Ej, det er et fint bord. Ej, hvor er det fint. Det skal vi have med os. Både dem, man har skrevet, og dem, man får, det står noget sammen. Nice. Nej. Altså, må du gerne besøge, eller hvad med at komme mere, på grund af, at jeg optager faktisk. Ved du, hvordan jeg har det, nu kommer jeg Okay, der sad altså ikke særlig godt.